YouTube. Der er ikke noget kamera på. Jeg ved ikke, hvad der sker, men altså, jeg har startet den her kanal for at have det sjovt mere. Ask me Minecraft og alt det der kan tage noget. Det er shit, ikke godt? Nå, det var nok ikke min model. Jeg vil håbe, at I vil lide min kanal. Jeg vil prøve at spille i spil, men jeg er kun 11 år, så der er ikke så mange videoer, så man spiller og muligt, så rolig, take it. Min computer er ikke særlig god, så der kommer ikke noget på min computer endnu. Så roder de ovenpå. Shit. Nå. Og til så det, jeg vil, den her video, den vil komme ud om,